Shit, nå. Så er det igen en ny challenge. Og Frederik, han skal så lave cinema og sådan noget salmiak challenge. Blandet, så ja, lad os bare komme i gang. Det er cinema. Glimmer. Kanel. Glimmer. Fuldstændig glimmer. Og det er det her. Shit. Svend, man kan jo ikke se det, altså. Er I klar? YouTube. Shreddy style. Efter skal jeg snifte. Du kan også spytte. Nej, han Jeg får det dårligt, jeg ser godt det. Jeg sætter mig for. Jeg smutter ikke, jeg får det dårligt. Efter 2 andre salmiak challenge. Jeg tror ikke, kanel har gjort det bedre. Ja, det tror jeg ikke, han gør den. Det går, han ikke gør den. Oh. Det ligner lort. Kæft, det lugter klart for. Han har det dårligt nu. Ja. Det er ikke godt. Det ligner Og så lidt goodie. Nu er det ved at blive for lidt for olden. Nej. Frederik. Frederik, du må godt spytte ud, hvis du vil brække dig. Han er helt rød nu. Svend, det kan man godt se. Væk! Det er ikke varmt! Sådan. Og det var så slut for denne gang. Peace out.